Hej alle sammen, jeg skal til at spille noget Call of Duty Modern Warfare 3, fordi jeg synes ikke, at min anden video med Counter-Strike Source, som jeg uploadede lige før, den blev så forfærdelig god, så jeg vil lære mig en ommer. Men før vi gør det, så synes jeg lige, vi skal køre den halve intro, som jeg har fået set mig lidt på. Enjoy, vi ses om lidt. Så er jeg tilbage. Spiller mod en, der ja, han er ikke engang på PlayStation 1 endnu, men han er level 80, og jeg er på PlayStation 10 og level 64, så det er okay. Han skriver hej. Ja, jeg har han ikke lyst til at skrive til ham. Jeg håber ikke, han er så god, fordi det... First blood. Så jeg tror, han kommer lige der. Det plejer det bedste at gøre. Lige der. Så det var okay. Men ja. Modern Warfare det er meget bedre til, som sagt. Så ja, det er også meget sjovere. Og nu skal jeg nok heller ikke game så meget. Så det vil bare lige en pisse. Jeg måske til at trods det lave en anden, i stedet for bare at sidde der. Det er det sat mig irriterende. Ligesom i CSS-videoen, men det... det er chok, man. Tænk mig lige, I'm screwed. Men, nej. Jeg ved ikke, hvad man skal snakke om sådan en video her, men endnu en bedre flash. Selvfølgelig. Der var jeg ikke. Fuck. You don't say. Det er det ikke godt. No. MK14. What a fucking bitch. Han går garanteret derop. Jeg tror lige. Hvor er han henne? Nå. Han er lidt oppe nu. Jeg er bange lige nu. Hvor er han henne? Jeg kan godt høre ham. Altså... ja. Hvad skal jeg snakke om sådan en video her? Altså... han er ikke for klog. Altså Modern Warfare 3, der er så mange der siger, det var noget, det er noget værd lort, og man skal ikke købe det. Der er en del hacker i, ja. Men altså jeg synes sgu det er et fedt spil, altså. Det er sgu sjovt nok. Altså jeg vil klart kunne sige, at det skulle anbefales, fordi det er slet ikke så dårligt, som alle bare går og siger der. Det er det ikke. Og det er også meget det, i det her, der er så mine venner, de kan ikke spille mod mig eller med mig, fordi hvis de spiller mod mig, så
sådan arbejder mig, det hader de bare, så gider de slet ikke noget som helst. Han går ovenpå. Kan så typisk regne ud. Så slår han sig selv ihjel, altså han er ikke så klog ham der. 9-1. Altså, det er sådan, okay, standard score, når jeg spiller MV1 Modern Warfare. Lige meget hvem det er, så plejer jeg at gå lige og kunne flække dem et over. Altså, jeg har ikke rigtig lavet så mange headshots nu, det er lidt sørgeligt, at jeg kan det for den der. Hacker. Yeah right, bitch. Jeg hacker ikke. Jeg kan godt til dig. Det er ikke. Jeg tror på dig, der ikke er så god. Og ikke tænker over din fodsæt. Altså, jeg har spillet Modern Warfare lidt over 200 timer, regner med. Så jeg har lidt erfaren, ja. Hvis man siger det sådan. Der spader han lige i min radar. Det lille svin. Men jeg hader virkelig, når jeg først spiller MB7 eller ACR eller Sniper. De 3 våben. Jeg kan ikke tage og spille mod de 3 våben der. Det er virkelig bare det værste. Det er at spille mod MB7, ACR eller Sniper. Jeg hader det, altså. Det er sådan meget, altså, sniper, hvis man kan quickscope på sniper, så er det sådan fedt. Hvis man bare ligger og hardscoper, så kan jeg ikke rigtig se det gode i det. Men hvor fanden blev han af? Ja. Oj, stod jeg lige vel 65 nu. Eller, ja. 66, 65. Hvad er det nu går vi? Nej. Nu ligger han i farligstagen, så nu skal jeg bare lige hurtigt gennem et skud. Sådan. Så synes jeg godt, jeg kunne høre ham. Nu ved jeg selvfølgelig godt lige, hvor han blev af. Men ja, jeg har uploadet også nogle flere Modern Warfare 3 videoer i morgen. Tak fordi I så med, så vil jeg rigtig gerne like og dele, abonnere min kanal og mine videoer og alt det der. Det vil sgu være rigtig fedt. Så yes, vi ses, ha' det godt og pas godt på jer selv og glæder til 12. december.